Den her udtagning foregår i den samme maske. Jeg starter med at strikke en maske i masken en række nede. Så jeg stikker pinden, højre pind ned i masken og strikker en ret. Løfter ikke noget af. Så strikker jeg selve masken, løfter stadigvæk ikke noget af, og så går jeg ned i hullet igen i masken en række under. Og tager dem af. Viser det lige igen. Starter med at strikke en maske i masken en række under. Strikker selve masken og strikker igen ned i masken under. Og så løfter jeg af. Så jeg nu har 3 masker. Den her udtagning, der får jeg taget 2 masker ud på én gang. Og som jeg kan se, så ligger min udtagning på hver sin side af den midterste maske. Så det er ligesom, kan man sige, at man har en udtagning, der er ligesom i midten. Men man har taget 2 masker ud.